Jeg rækker mig på tåen og holder på mit vejr. Du har et kor, og du vil gerne give dem en fed oplevelse. Men hvad gør man så? Her er 5 ting til inspiration til, hvad man kan lave på en korudflugt. Først og fremmest, så synes jeg, noget af det fedeste at lave på en korudflugt, det er at høre et andet kor. Hvis man kan finde et eller andet kor i nærheden eller der, hvor man skal hen, som har en koncert, så kan det altså være enormt lærerigt for en sanger at se, hvordan andre gør det, høre noget andet repertoire og måske få nogle refleksioner over egen praksis. Nummer 2, det er, hvis man overnatter i en hytte eller har et eller andet sted, hvor man kan være sammen, at lave en musikquiz. Og musikquiz kan man jo lave på mange, mange måder. Men en af de måder, jeg synes fungerer rigtig godt, det er at dele koret op i 2 eller 3 hold. Og så lave en Spotify playlist eller en anden form for playlist, hvor man tilføjer sange, som man tror, sangerne har en chance for at kende. Og så handler det simpelthen bare om at afspille Spotify-playlisten. Så snart der er nogen, der kan høre, hvad for en sang det er, så rækker de hånden op, siger, hvad det er for en sang. Hvis det er forkert, så går den videre til det næste hold. Hvis det er rigtigt, så får holdet et point. Og så kører man hele playlisten igennem. Det er meget, meget simpelt, men det er altså også ret sjovt. En lille variation til musikquizzen der, det er, hvis man kan finde sange, som har noget med korsangernes navne at gøre. For eksempel så hedder jeg Jonas, og det kunne være, at der var en sang med Jonas Brothers. Og når man så kan høre, at det er Jonas Brothers, så kunne man gætte på, at det her det var Jonas' sang. Og den, der så har lavet playlisten, har lavet en sang til alle korets medlemmer. Det kan også være rigtig sjovt. Nummer 3 på listen, det er en form for teaterleg, som altid er mega sjov at lege. Den handler om, at man på forhånd har skrevet et manuskript, sådan, og det kunne være bare en simpel situation. For eksempel en normal korprøve en tirsdag, at det ligesom bliver sat i scene der. Og så har man udladt en hel masse replikker, blanke. Og så får kormedlemmerne at vide, at de skal skrive en replik på et lille stykke papir ned i en skål. Så udnævner man nogle skuespillere, som kommer op på scenen. Så er der en fortæller, som fortæller, hvad der sker. Nu er vi kommet til korprøve, og Lise kommer ind i rummet og siger, og så trækker skuespilleren en seddel fra skålen. Og så bliver den her tilfældige replik læst op. Og man kan komme ud i nogle vanvittigt sjove situationer på den her måde. Det er altid et godt spil, og man skal selvfølgelig sørge for at lave klare regler for replikkerne, så der ikke er nogen, der bliver hængt ud. Det er vigtigt. Nummer 4 på listen. Det er simpelthen noget så simpelt som at gå en tur sammen. Simpelthen bare tage en lang gåtur hele koret og se, hvordan snakken den udfolder sig. Hvordan folk går i små grupper og hygger sig sammen. Det kan være et dejligt afbræk fra en øvedag, hvor man sidder ned i mange timer. Så ud og få noget frisk luft. Og endnu bedre, hvis der er et mål med gåturen, en eller anden lokal turistattraktion, man kan komme hen til, så er det altid fedt at få den fælles oplevelse. Og det sidste på listen, nummer 5, det er en ting, jeg har prøvet et par gange, som også altid er meget underholdende. Og det er, når man starter sin korudflugt, så får alle kormedlemmer en lille seddel, hvor der står en hemmelig udfordring. Og en hemmelig udfordring, det kunne for eksempel være at gå med hat i et helt døgn. Det kunne også være at slubre, når man drikker under aftensmaden. Det kunne være alle mulige skøre, sådan lidt sjove ting, som man skal fuldføre i løbet af dagen eller weekenden, hvor man er afsted. Og man kan enten lege det sådan, at man til sidst
på hytteturen eller på udflugten, så skal man gætte, hvad de forskellige folks udfordringer var, hvis man har lagt mærke til, at der var nogen, der gjorde noget, som var sådan lidt out of character. Ellers så kan man også bare line folk op og sige, det her det var min udfordring. Og det giver altid et godt grin, for der bliver altid lavet nogle mærkelige ting, som folk tænker over, men så alligevel ikke tænker så meget over, at de tror, at det er den hemmelige udfordring. Så at have sådan en hemmelig udfordring, hvor man kan tænke tilbage på hele dagen eller hele weekenden, og når ja, du gjorde det der, fordi det var din hemmelige udfordring, det er altid en rigtig sjov oplevelse. Det var 5 inspirerende idéer til, hvad du kan lave på din korudflugt med dine korsanger. Jeg håber, det gav en god idébank, og hvis du har andre forslag og andre lege eller gode idéer, så må du meget gerne henvende dig. Held og lykke.